En dag med mig på skiferie, part 2. En dag startede med, at jeg fik lidt morgenmad på hotellet og en varm kakao. Og så kører vi den her mega uhyggelige lift, synes jeg i hvert fald. Det var ikke sjovt. Og så kører det lidt i sådan en funpark snow ting. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Og jeg lavede den her video sidste år, og så tænkte jeg, jeg vil også lave en i år, fordi jeg synes, det var mega sjovt at filme sidste år. Og så håber jeg bare også, I nyder den her. Ja, og så delte mig og min familie sådan en pizza og sådan nogle pomfritter, som kommer her. Og så fik jeg endnu en varm kakao. Og så sad jeg bare sådan helt lonely inde i den her lift her. Men det var egentlig meget hyggeligt, for jeg sang. Jeg kan godt lide at synge, når jeg er alene. Og så kørte jeg bare lidt på pisterne og nød den her flotte udsigt her. Og så kom vi hjem, og så fik vi noget aftensmad. Og så fik jeg endnu en varm kakao. Og vi ses. Bye bye. Ha' en god dag.